Den her, det er introen til alle lytterne. Jeg sidder her med en af Danmarks dygtigste skuespillere. Ja, vi går helt hårdt ind. Award winning og sådan noget, og fuld hammer på det hele. Og vokset i Rungsted med mor og far og tre søskende. Uddannet skuespiller. Og bare et fantastisk reflekterende menneske, som har været alle mulige steder. Ikke kun i livet, men også bare sådan geografisk. Mm-hmm. Velkommen til Amanda Collin. Tak. Har du det godt? Ja. Ja. 34 år. En alder, hvor man har mange tanker. Du har også børn. Ja, jeg har en datter. Mm. Mm. Hvordan er det? Det er vildt. Den kan være, det er et langt svar. Ja, det er et langt svar. Far start. Det er vildt. Det er det vildeste, faktisk, vil jeg sige. Det er både... det bliver jo... kicked off med en fødsel, som er det vildeste. Og så kommer der en masse palaver. Og jeg synes, det er en ret vild, konkret lille person at have i sit liv ved sin side, som hele tiden sparker til, hvad man troede var rigtigt og forkert i livet. Og så skal man lave det om i forhold til hende. Ja, det er ret smukt på en eller anden måde. Jeg er lige ved at lære det. Hun er snart 4, og jeg føler først, at jeg er sådan, nu forstår jeg det. Jeg tror også godt bare, at hun kunne have været med, og jeg ikke kunne have reflekteret så meget over det, men den anden dag havde jeg sådan, det er derfor, at børn ligner en, fordi at man healer sig selv og sine egne traumer igennem. Jeg tror måske på en eller anden måde, at jeg synes, det er en ret stor gave, at hvis man opdager ting igennem sit liv, som man måske ikke havde lyst til, eller hvis man ikke følte sig set som 8-årig, eller hvad ved jeg. Der er jo forskellige ting, som man lægger mærke til, jo ældre man bliver. Har du og hvis så også... man reflekterer, som du siger. Ja. Og så har man faktisk muligheden for at være, i stedet for at være sine egne forældre på sit eget barn, så har man jo muligheden for at være helt banalt den forælder, man, som er bedst for sit barn. Mm. Og det er jo ikke altid den forælder, man troede, man skulle være. Nej, nej, præcis. Altså, jeg forstår, hvor man altid sikkert har haft sådan nogle... Det kan være, man troede, man skulle være en eller anden form for mor, eller vores familie skulle være et eller andet, men så får man et barn, som har brug for noget andet, og så bliver man jo nødt til at justere det. Det synes jeg er ret smukt. 100%. Er det også sådan, at du også begyndte at tænke over, jo ældre du blev, sådan, okay, det er jo derfor, jeg er sådan her, fordi min mor er sådan, og min far er sådan, og sådan. Eller kom det ret tidligt? For mig kom det nemlig rigtig sent, at jeg begyndte at sige, okay, hvorfor er du stedig, og hvorfor er du sådan, hvorfor er du... Jamen, det er jo klart, min mor er sådan, min far er sådan, men det er fordi, jeg ikke talte dybe samtaler med mine forældre, da jeg var ung. Ja, eller fordi, at det men har du er tænkt ubetydeligt. Over det? Jeg tror, det starter meget, når man selv bliver mor, så lige pludselig man sådan, hvorfor har man aldrig tænkt over, før man selv bliver mor, at hun har født? Det har jeg aldrig tænkt over, at min mor har født mig. Altså lige pludselig, så jeg kan huske det første, da hun kom ind på hospitalet, jeg lige havde født, det var først, jeg bare skreg til hende, det var bare sådan, du har 4! Og det ved man jo godt, hun har vidst det i så mange år, og så skal det, og det er sådan helt banalt, ikke? At man selv skal opleve det på egen krop og sind, før at man kan. Helt klart. Også ret kikset egentlig, at man ikke har evnen til at, jeg har i hvert fald ikke, før jeg har oplevet noget selv, så har jeg jo bare ikke evnen til at til hvad? Se, at andre har oplevet noget vildt. Ja, jeg forstår, hvad du mener. Altså, jeg forstår 100%, hvad du og mener. Det og det er bare lidt sjovt, du siger ikke? Det, fordi du ved, noget af det, man skal være allermest som skuespiller, det er en empati, og du får virkelig sætte sig ind i folk. Og sådan, du ved. Men så er der jo altid, det er jo mit arbejde, så der er altid bare et navn og en karakter, et helt andet sind, som man træder ind i. Og det er også derfor, jeg føler mig så heldig, fordi at jeg får lov til at måske ind. Mærker du meget folk der igennem dit arbejde? Rigtig at meget. At man måske også bliver nogle gange lidt... Ja, ja. Ligesom en sygeplejerske, du ved, der er bare på arbejde hele tiden og ser ting, og så er det sådan lidt,
altså, til sidst, når hun kommer hjem, så har hun ikke lige det samme. Hvis du slår dig med dit knæ, så siger hun til dig, slap nu af. Ja, du, det kan faktisk godt være. Ja. Men meget roller, der er sådan, den sidste film, jeg undtagelsen, spillede jeg jo lidt af en bitch, ja, kan man vel sige. Jeg havde kæmpe sympati for dem, der gør onde ting efter den film. Jeg var sådan, det er jo slet ikke deres, altså, folk har det jo bare så dårligt. Eller sådan, du ved, der åbnede sig en hel verden af forståelse for folk, der opfører sig dårligt. Mange gange handler det nemlig, som du siger, om noget helt andet. Ja, og det er noget af det, som jeg er allermest taknemmelig for, synes jeg, i mit arbejde. Det er at få lov til at, ja, få lov til at bruge så meget tid bag andres briller, hvad jeg lige vil sige. Ja. Sådan så, at der åbner sig en verden af forståelse. Mm. Så er det kun dem, der med briller, du spiller? Ja, jeg spiller kun folk med briller. Nej, så pis på dig. Nå, men, solbriller? Ja, kun med solbriller, ikke? Nå, men det her afsnit er faktisk, det har jeg aldrig sagt før, eller gjort, men det her afsnit, det er faktisk dedikeret til en af mine bedste venner. Okay. Fordi at, han vil gerne være skuespiller. I en sen alder han for nu af, så han altid vidste, men du, nu er han sådan ligesom, nu vil han gå all in på det. Så han har også hjulpet mig lidt med nogle spørgsmål af det der værd, fordi at han ligesom gerne vil, ligesom jeg tror også, der er vildt mange andre unge mennesker nu om dagen, fordi man har så mange muligheder til at komme frem. Ja. Jeg har lige interviewet dem fra Centrum, den der serie Jonas Ries, vi har lavet sådan en YouTube-serie, men det er selv lært, ikke? Altså, ligesom jeg selv er autodidakt journalist. Men jeg vil bare lige snikke den ind, at det er dedikeret til ham, og jeg håber, det tror jeg, Daniel, ligesom mig selv. Det er sjovt, fordi... Nej, det er en bedste ven, du partner og alt sådan noget. Ja, okay. Nej, det er ikke den der ven. Jeg er altid meget ærlig, så... Nej, men bare sådan, fordi jeg tror, det er også en af de få afsnit, han kommer til at høre, fordi han hører mig jo snakke så meget, at han er blevet træt af at høre på mig. Så, så podcasten er ikke lavet til venner og familie, den er lavet til folk, der ikke kender mig måske. Ja, okay. Det så det er sagt. Første gang, du stod på en scene, kan det passe, det var i folkeskolen i Rungsted? Ja. Sådan noget med skolekomedie. Ja. Kan du huske, hvad du følte der, første gang, du stod der? Ja, jeg tror, det var sådan en, jeg tror, vi havde altså kostymer på, og jeg havde sådan nogle støvler, og scenen var rigtig gode gamle skråbrædder. Jeg kunne huske, der var sådan en fornemmelse af at gå rundt i et skørt i de der... Og så taler med følelser. Og skoene på det der gulv der, og det var bare... hvad er det? Det er den samme følelse, som har gentaget sig hver gang, at jeg gør det. Efterfølgende, det er en følelse af hjem. Altså en følelse af ro, faktisk. Okay. Ja. Det, altså, så vil jeg afbryde dig, men jeg får stress, hver gang jeg skulle spille nogle roller i sådan nogle videoer, man skulle lave for et eller andet reklame eller whatever. Ja. Eller sådan noget. For jeg er sådan, jeg er out of character nu. Derfor jeg elsker det her. For der er jeg bare mig selv. Jeg får stress af det her. Er det rigtigt? Ja. Det kan jeg i hvert fald mærke. Det skal jeg lige høre lidt mere. Gør det? Okay, sygt nok. Nej, jeg har ikke gjort det før, men jeg tror også, jeg er i gang med at sådan... ja, og opløse lidt sådan, hvad, altså, hvem er jeg egentlig at tro at vide, hvem jeg er? Det bliver meget dybt nu, men da, det er, nu har jeg ikke lavet noget et år, så jeg har bare åbnet. Bare åbnet alle sider op, ikke? I din egen bog. Ja, jeg føler ligesom, jeg, den anden dag, så var der en veninde, som sagde, kan man ikke også godt vide for meget? Altså, kan man ikke lave for meget arbejde indadvendt? Og så var jeg sådan, man siger, jo, man kan. Er du klar til den bedste? Hvad? Ignorance is bliss. Ja. Helt klart. Det er de vildeste sætninger. Ja. Ja, men der er noget... jeg ved ikke, om det er sådan... der er noget i mig, som føler, at jeg bliver nødt til at gøre det... Det lyder helt langt ude. For mine roller... Altså, jeg bliver nødt til at grave dybere i mig selv, før at jeg kan give mere til de roller, jeg eventuelt får. Giver det mening? Det er kæmpe god mening. For at spille dem renere. Ja, så hvis jeg ikke åbner farlige steder i mig selv, så er der også nogle roller, som jeg ikke kan spille. Mm-hmm. Og det synes jeg er tarveligt.
100%. Over for mine roller. Ja, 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 ja. For mine fremtidige roller. Det giver god mening. Ja. Så okay, altså det du siger, det er, at når men du... Men det er ikke rart, vil jeg sige. Det er ikke rart arbejde. Det er lidt rart, du ved, men i sidste ende, så bliver det godt. Det tror jeg også. Det tror jeg også. Vi er jo også tæt på den samme alder. Du er 34, jeg er 32. Mm-hmm. Jeg tror bare, når man rammer de der plus 28, plus 30, så begynder der at ske nogle meget sjove, selvreflekterende ting. Helt klart. Og så både, at man synes, at det er så vildt, at man er den eneste, der oplever det, og det ene med det andet. Så og det er hårdt, mand. Det er fucking hårdt. Ja, altså, men det så er det jo også bare sådan, samtidig med, at alle oplever det. Ja, ja. Så, mener, så talte jeg med en amerikansk veninde, og så var jeg sådan, jeg er så rasende. Så var hun sådan, nå, du er 34, ikke? My rage came at 34, sagde hun så bare. Så var jeg bare sådan, gud, er det bare sådan tænkt? Altså, man føler, at man kommer frem til alle mulige ting, og så sker det bare umiddelbart for alle lige der. Eller, det var også meget sjovt, ikke? 100%. Ej, det er vildt. Jeg synes virkelig, det er meget sigende for dig som person og dit erhverv, at du synes, det her er lidt mere sådan, men når du så skal lave skuespil, så er det sådan, så er du hjemme. Ja. Det er for vildt. Jeg glæder mig til igen at få et kostym på at være en anden end mig selv. Ej, hvor sygt. Mm. Interessant. Det skal vi snakke mere om på en eller anden måde. Det er som om, at du altid bare har vidst, at du vil være skuespiller. Sådan noget med, at du kan huske alle de der linje 3 videobånd, der er hjemme uden ad og sådan noget, har jeg læst lidt om. Ja. Det er sjovt. De var også fede, altså. Ja, 100%. Det er no shame der. Ja, men jeg har været så lidt integreret, at mange af de der danske ting og sådan noget, har jeg bare ikke fået i min ungdom. Jeg sådan tror noget. Også, der er mange danskere, der ikke har sådan noget. Nej, men der var sådan, nogle gange kommer folk over til mig og siger, kender du ham her, der var skuespiller? Jeg var sådan, hvem er det? Nå, men det er en af Danmarks mest kendte. Okay. Ja, så det er sådan lidt, jeg har altid draget lidt mere ud på England, USA og alt muligt og sådan noget. Ja, og, ja. Det er nok heller ikke helt skidt. Og så The Block, hvor man er vokset op. Talt, det bliver der heller ikke talt særlig meget om sådan noget. Men det sjove er, at det første, der sådan trækker dig væk fra Rungsted, det er jo ikke skuespiller, det er model. Ja. Karrieren. Ja. Er der nogle ligheder i de ting? At man rejser selvfølgelig også nogle ting. Men... Ja. Jeg talte med en forleden dag, som havde været med i et af de første Robinson. Okay. Og lige pludselig var det meget rart at høre en anden fortælle om altså reality-tv dengang. Fordi det her show, det hed Modeljagten. Og der fandtes jo ikke rigtig... reality på den måde. Altså det var sådan... Det er det sådan noget America's Top Model, eller hvad? Jo, men det var før det, okay, faktisk. Okay, sygt nok. Ja. Og der var jo ikke YouTube heller, ja. Så man kunne ikke bare lige... Det kan godt være, at America's Next Top Model fandt, men jeg vidste i hvert fald ikke. Det var også en rigtig dårlig show. Nå, men det var måske... Jeg var ved at sige det dummeste nogensinde. Nej, sig det lige. Jeg ved ikke, hvorfor nogle gange så får jeg sådan nogle psykopat-tanker. Det var ikke Stripperkongens piger, du var med. Jeg ved ikke, hvorfor det er, fordi det viser også bare min psykopat-side. Nej, det ikke bare sådan lidt. Ikke det er fordi vores alder kan godt huske det der program, Stripperkongspiger. Det er bare sådan et legendarisk program. Ja. Hvorfor var der et program, der hed Stripperkongspiger? Stripperkongspiger, det var sygt. Altså, sorry, ikke det er ikke fordi, jeg står og tænker på dig, at du skal være med. Jeg kan bare huske det program. Ja, som 15 år. Nej. Der er sådan mor og far. Nu skulle du høre der her. Der er en casting, Lympe Stor Center. Nej, så har jeg afprøvet. Jeg er bare ved at dø på det ene sygeste program, der nogensinde har været på tv. På tænk på det. Ilmers Corner og Stripperkongens Piger er to af de sygeste ting, der har været på tv. Men I'm sorry videre. Og ja, det er ikke så tit, jeg græder og griner i interviews, men det gør jeg nu over min egen joke. Det kunne være, jeg bliver så glad for, at det er din egen joke. Ja, præcis. Det der er lidt så fucked up. Det jeg har det på samme måde. Så det er meget befriende. Så du snakker med det her om det her reality, ja, og så... Okay. Jeg tror, jeg har det ikke godt, man. Altså, hvorom alting er 388'eren fra Rungsted Kyst til Lyngby Store Center. Ja. Den blev taget sammen med en rigtig, rigtig god veninde, Clara. Og jeg stillede mig i kø. Og så endte jeg med at vinde det der modeljagten. Sygt. Ja, det var meget sygt. Det var sjovt. Det var pisse sjovt. Men det var sådan noget med, men alle dine andre venner var i gymnasiet, du var bare i Tokyo, New York og alt muligt. Ja, altså her gik jeg jo i 9. Ja, okay. Og man måtte ikke sige det til nogen. Mm. For så skyldte man TV3 1 million kroner, hvis man havde... Så var der det i kontrakten?
ja, sådan noget, altså sådan noget. En million? Dag, ikke? Ja, en million. Sådan en dag? Ja, ja. Åh, oh, sygt. Ja. Så der var helt kajmund der i matematik. Sådan noget, vi skal i gang med at skrive med alle vennerne, man. Skriv lige ja, under på her, det her, jeg siger til dig nu. Det ja. Ja. Men ja. Jeg ved ikke, om der var så meget lighed. Altså, det var jo pisse sjovt, og det gav mig en masse muligheder. Og jeg fik lov til at rejse. Jeg tog et år efter 9. Som jeg er vildt taknemmelig for, at jeg fik lov til at mine forældre også. Mm. Altså, at de ligesom havde den tiltro. Det tror jeg var rigtig fedt som ungt menneske at få den... ja, for lov egentlig til at... fordi... Man tror jo, man ved virkelig meget, når man er 15 år gammel. Og så kan jeg huske, at jeg var i New York, og det var fedt, og tænker Starbucks! 15 år, wow. Og så var jeg i Australien, det var også fedt, og både sådan en gammel dame, der hed Pat, som var gammel yoga instructor, og boede i et værelse hos hende. Og, altså du ved, man gør jo bare ting, når man er 15-16 år gammel, bare sådan helt sådan blindfolded, ikke? Og tænker jo ikke en skid over tingene. Og så kan jeg huske, at skulle jeg til Tokyo, og alting var jo ordnet om billetter, og man lommepenge med, og min far havde sørget for en telefon, som kunne have et SIM-kort. Altså du ved, sådan, der var ikke noget. Og så kan jeg bare huske følelsen af at lande i Tokyo, og så kigge, en ting var i lufthavnen, hvor der var tegn, og så stod tingene også på engelsk. Men jeg var sådan, gud, de har jo ikke... Jeg kender ikke deres alfabet, altså det er jo ikke bogstaver i Tokyo. Det kan jeg bare huske, hvor sådan en vild ting, hvor, altså, hvor lille rundt. Man er, og man ikke har tænkt over, at der er tegn i stedet for bogstaver, så man kan jo ikke finde rundt. Hvordan skal man finde rundt? Ja, seriøst? Jamen, det er rigtigt. Altså, i Beograd, der er der stadig gammeldags, der, hvor i Serbien, hvor mine forældre er, der er der stadig det der gammeldags, jeg ved ikke lige. Min svigerfar er fra Beograd. Er det rigtigt? Sygt. Men der er det jo også på vejnavnene og sådan noget, stadig det der gammeldags måde at skrive på, så hvis du ikke kan læse det, så ved du ikke, hvilken vej det er. Ja, ja. Det var meget sjovt, ja. Så jeg var ret lille og stor samtidig, og det tror jeg var rigtig... godt for mig at finde ud af, at jeg var lille og stor samtidig. Og mødte en masse fantastiske mennesker og venner og sådan noget. Og på et tidspunkt kan jeg huske, at jeg var sådan, I think I found myself. Og så var der nogen, der var jeg 17 så på det tidspunkt. Ja, så var der nogen, som så sødt sagde en pige, som hed Maytal fra Iran, som sagde, no, but I think you're on the right track. Ja, okay. Og det var bare sådan en god reminder, og virkelig sødt og blødt, og noget, som jeg måske faktisk har tænkt på lige siden, hver gang man har den der følelse af, sådan, nu ved jeg, hvem jeg er. Måske ikke. Måske finder man aldrig ud af det. Jamen altså, lige nu er jeg jo et sted, hvor jeg har lyst til at springe det hele i luften. Og være, altså ikke, jeg har ikke lyst til at springe noget i luften, men jeg har lyst til at springe ideen om mig i luften. Måske sådan en forsinket teenager-prøver, jeg ved det ikke. Jeg har altså, også blåt hår, kan man sige. Nu er det ikke så blåt mere, for nu prøver at vaske det ud. Er det et look, du kører lige nu til et eller andet, eller er det bare sådan... Det er bare fordi, det skal af igen. Så tænker jeg, så kan man lige så godt fuck det så meget op, inden det skal barberes af igen. Ja. Naturlig tanke, tænker jeg. Total. 100%. Der du på et tidspunkt, så søger du ind på film- og medievidenskab på Københavns Universitet, er det ikke? Kan det passe? Jeg kom jo så hjem og gik i gymnasiet. Og så dropper du ud igen. Mm-hmm. Ja, vi springer lidt i det. Ja, vi springer lidt. Det var fordi, at... For ellers så skulle vi lave sådan en hel bog i dag. Jeg har sådan en skolelærermor, som jo vil gerne, jeg vil her gerne være skuespiller, og hver gang jeg ligesom sagde det, så tror jeg bare i bedste mening, at der var sådan, det er rigtig farligt, ikke at, altså, bare skulle lave en karriere på sine blå øjne og sin passion. Så jeg tror helt klart, der var ønsket om en uddannelse. Og ja, så søgte jeg ind på film og medie, fordi det ligesom virkede mest som noget med film. Ja, og så dropper du ud. Hvorfor?
Er du klar over, hvor meget man skal læse på sådan en studie? Altså, jeg falder i søvn. Jeg læser to uddannelse. Sider, og så falder jeg i søvn. Så jeg var bare sådan, hvordan jeg kan slet ikke alle de her bogstaver. Jeg var sådan, er jeg ordblind, eller hvad? Jeg falder bare i søvn. Hvad lærer du så på en, som uddannet skuespiller? Det er du jo. Altså, skal man ikke læse lige så meget? Du er uddannet på det der William Esper Studio i New York. Ja. Der skal man ikke læse særlig meget. Der skal man jo lære sin krop at kende. Så jeg, der var, altså det hvor var, gammel var du der? Der var jeg 23. Vil du sige, at hvis man er over 30 år, man stadig burde måske gå ind og prøve at blive uddannet skuespiller? Jeg cyklede lige på vej herhen, og så tænkte jeg, hvem skal sige til nogen, at noget er for sent? Ja. Altså undskyld mig. Men synes du, at man skal tage den uddannelse, eller skal man sig selv prøve at hoppe ud i alle mulige ting? Fordi vi lever i en anden tid, hvor at man kan blive alle mulige uden en uddannelse. Ja. Hvor man i gamle dage blev man måske lidt nødt til at, du ved, ikke lige med skuespiller måske, men de fleste ting blev man nødt til at tage den vej. Men nu der er YouTube, der er, altså, der er whatever, du kan uddanne dig og educate dig selv på, ikke? Hvad vil du sige? Giver det rigtig meget? Eller? Jeg tror, man skal prøve at gøre det, som giver en sommerfugl i maven. Ja. Altså, hvis man får sommerfugle i maven af at tænke på at gå på skuespilskolen i 3 år, så er det nok der, man skal søge ind. Ja. For så er det nok det, der er det rigtige. Hvis man får sommerfugle i maven af at prøve, men noget, som jeg tror altid er godt inden for hvilket som helst fag, det er at forsøge at dygtiggøre sig inden for det. Fordi på et eller andet tidspunkt, så har man noget at byde på, som andre, som ikke har dygtiggjort sig. Og kan man blive for perfektionistisk, sådan som man aldrig hopper ud i det? 100%. Det er jeg. Det var jeg. Altså, det var derfor, jeg også var så glad for at finde en skole i USA, som var væk fra alting og væk fra alle. Det var fordi, at jeg var allerede perfektionistisk i at søge ind på skuespilskolen herhjemme. Jeg var allerede sådan, jeg kan ingenting, men selvfølgelig er jeg også så god, at jeg kommer ind i første hug, hvad nu, hvis jeg ikke vil. Og så da jeg kom hjem efter 2 år derovre, så søgte jeg ind herhjemme også, og gik ikke videre. Og jeg var bare sådan, hvad? Og så var jeg sådan, fuck det. Så bliver jeg, skal fandme ikke fortæl mig, at jeg ikke er dygtig. Og det tror jeg sådan, jeg tror, det som altid har overlevet i mig. Hvem bestemmer, om man kommer ind? Det er der sådan en jury, der gør. Det er sjovt, det er nogle mennesker, der skal bestemme det. Jamen, det er altså sådan, det. Du, ligesom i skolen. Og det er jo altid nej, mennesker, det er sådan, der bestemmer. Ikke, det er jo ikke ens betydning, men det er bare til mange af de unge. Det er jo ikke ens betydning, men fordi en eller anden sensor til en eksamen siger, jamen, du kan ikke finde noget af det her. Altså, jeg fik -3 i iværksætteri, jeg har 2 virksomheder. -3 alligevel, det er også imponerende. Det er bare sådan, det får du bare, hvis du var... Også. Ja, det er bare sådan, jeg var ikke så meget i skole, jeg tror det er mere derfor, ikke? Men jeg fik også -3 i dansk, og så fik 12 til eksamen mundtlig, ikke? Hallo? Selvom folk siger, at jeg ikke kan tale nogen sprog. Det er sjovt, folk siger jo altid, at jeg kan ikke finde noget at tale dansk, jeg kan ikke tale serbisk, jeg kan ikke tale engelsk, du ved, og alle de andre sprog, så... Men det kan jeg alligevel lidt, ikke? Det går da meget. Det er bare et menneskes mening. Det er det. Nej, men det jeg vil sige, det var bare sådan det her... Grunden til, at spørge dig om det, det er fordi det her med, at okay, de vil ikke, du tager sig det her, og så bliver du ivrig, så siger du, nu skal jeg vise jer, ikke? Og hvad sker der derfra? Jamen, det, jeg tror, det er hele tiden sådan en vekselvirkning fra andre folks mening tilbage til sig selv. Ja. Og så sker der en masse ting, og så bliver man fandme i voldsk, ud at vise. Folk synes stadig, du er dårlig. Hjem i sig selv igen. Nej, de får heller ikke lov til at lukke mig. Og så jeg har altid tænkt på et eller andet tidspunkt, hvis man er ude og spille fandango med det, man nu synes er fedt, og omverdenen igen lukker ned for det. På et eller andet tidspunkt, så har jeg også tænkt sådan, eller det gjorde jeg i hvert fald der, at jeg kan mange andre ting, så hvis man bliver for træt af det, altså, jeg tror, det er det, folk mener med, at det er hårdt at være skuespiller. For det er hårdt hele tiden at komme hjem og ikke have fået castingen. Eller være dårlig, eller telefonen ikke ringer. Eller det er et hårdt sted at være. Man får mange afslag. Ja, men for mig har det aldrig været det hårde, fordi lysten til at komme over det har altid været stærkere. Det er ikke. Det er noget af det bedste, jeg har hørt i lang tid. Det er rigtigt.
Det er jo fordi, du er mange gange folk, der ikke går ud af deres comfort zone, siger det i hver interview nærmest, tror jeg, det er fordi, at deres frygt for at tabe er ikke lige så stærk som deres lyst til at vinde. Præcis. Og det, jeg elsker bare den måde, du forklarede det på, det var bare en bedre måde. Og jeg synes, din måde var virkelig god, den er det. Nej, men det er rigtigt, du ved. Altså, jeg kan jo bare kigge indad på mig selv, jeg har jo været dårlig til alt hele livet. Ja. Men en ting, jeg var rigtig god til, det var at ture. Ja. Og derfor er der mange, der prikker mig på skulderen, du ved, og siger, hey, hvordan kan du egentlig være her, fordi du er ikke den sjoveste, du er ikke den klogeste, du er ikke den dit, du er ikke den dat, du er ikke den bedste til fodbold, og du ved, men alligevel spiller vores hold nu efter 2 sæsoner den bedste række, men den, der arbejder hårdest, og den, der er mest struktureret, og den, der tør mest. Ja. Og der kan man fandme nå langt med. Ja. Frygt lukker jo hårdt? Alt. Arbejder du også rigtig hårdt? Nej, det gør jeg faktisk ikke. Altså, men jo, men jeg synes hårdt, jo, det er jo hårdt arbejde, det jeg laver lige nu med mig selv. Ja, jeg forstår. Altså, det er ikke at sidde og læse mange bøger, men det er virkelig komme igennem. Jeg har en veninde forleden dag, som sagde, hun følte hendes sjæl vred sig. Sådan har jeg det også lige for tiden. Ja. Altså, man har sådan et eller andet ind i sig selv, som ikke er i balance. Og det er endnu sværere, når man er et ansigt udadtil. For så er der også de der mennesker, som har noget, som ikke kender en. Som har nogle forestillinger og ting og sådan noget. Ja. Men den, som jeg hele tiden møder som en stopklods, det er frygt. Altså frygt for at miste os. Jamen det er jo også en meget usikker ting i skuespillerbranchen. Det kan jo gå hurtigt op og ned. 100%, og jeg tror da også lige, jeg har været igennem sådan en, nu har jeg fået et eller andet, som folk synes er flot. Mm. Men heldigvis er jeg endelig kommet dertil i dag, eller i går, eller et eller andet sted. Mm. Fordi jeg er okay med, jeg er klar til at miste det igen. Og jeg tror, det er også, før man når dertil, så kommer man ikke videre. Fordi så skal man lave noget, som bygger ovenpå, men i virkeligheden tror jeg hele tiden, man skal starte forfra med hvert ting, man laver, eller med hvert interview, man laver, eller... Det er rigtigt, det er rigtigt. Men, for at lave det originalt, og lave det godt, ja, og hente ting fra steder, som man ikke vidste. Og så kan man sige sådan en dude som Ridley Scott, for eksempel, noget, som var meget inspirerende at være omkring ham, det er, han har prøvet det hele, så hans frygt for at lave noget lort er meget, meget lille, fordi han har også prøvet at lave noget lort. Og det var heller ikke så farligt. Eller, altså du ved, så det der med sådan producere, og bare... Altså man kan også sige, den tid, vi lever i lige nu, der er der nogle rigtig negative ting ved, at alt går så hurtigt. Så for eksempel, der et musikalbum kommer ud, og så i gamle dage, vil man lytte til det i sådan en måned, eller sådan noget, hver dag nærmest, og sådan noget. Og det var levetiden på en film, på en fodboldkamp, whatever det nu er, der er bare meget længere levetid. Og det er sådan nogle ting, jeg er rigtig ked af over, den måde tingene er blevet i den nye verden. Men til gengæld, noget af det positive ved den nye verden, at tingene går så hurtigt. Hvis du laver noget negativt, så fylder det heller ikke lige så lang tid, fordi der er bare den nye, næste scroll, den næste story, den næste et eller andet. Og det tror jeg på en måde også er rigtig positivt, at de her fejltagelser, de her fejl, man laver, alle de her ting, de er hurtigt ude også, lige så hurtigt, at alle de positive ting også er ude. Så der er jeg begyndt at tænke meget over det her med, at okay, det kan godt være, at jeg lavede et eller andet, der var wack eller et eller andet, men jeg er lige så god som min sidste kamp. Mm. Så der er altid næste kamp. Og der må jeg bare blive ved med at holde bundniveauet højt oppe, ikke? Jo. Jeg har fundet sådan en ting, du har udtalt, som er rigtig sigende for det her, vi... Nu laver du det der ansigt. Jeg vidste bare, du ville lave. Nej, det er bare meget sigende for det her. Det er meget sigende for det her, vi taler om. Det er, at du siger, at sagen er den, hvis du grundlæggende føler, at du ikke er god nok, så påvirker det alt. Og det blik, du har på andre, så ser du hele tiden nogen, der er bedre end dig selv, og vil tage noget fra dig. Og det er en forfærdelig følelse, som man må arbejde aktivt for at give slip. Meget sigende på det, vi taler lidt om, synes jeg. Hvordan arbejder man med det, altså sådan i praksis? Den følelse og den ting? Jeg mediterer. Ja? Altså, jeg mediterer. På hvilken måde? Så sygt meget. Jeg har i hvert fald Deepak Chopras stemme i ørerne en gang om dagen. Ja, og din Spotify topliste er... Peaceful meditation music.
Nej, men ærligt, vi snakker meget om det her. Det er sjovt, fordi du... Altså, hvordan takler man sådan, du er usikker og utilstrækkelighed? Altså, det er en meget omskiftelig branche. Eller hvordan takler du, ikke mand, du? Ja, altså... Du må gerne trække vejret og tænke over det, for det er et ret tough spørgsmål, tror jeg. Hvordan takler jeg det? Okay, der er sådan noget helt basic med, altså man må finde ud af, hvornår man har det godt, og hvornår man har det dårligt, og hvad man så kan gøre for at hjælpe sig selv til at have det godt igen. Obviously har man det dårligt, når man har tømmermand, for eksempel. Der har jeg mindre overskud til at synes, at jeg selv er nice. Men det er jo ikke sjovt, det er ikke kun fysisk, man har det dårligt med tømmer, man har det fucking mentalt. Dårligt mentalt. Så hvis jeg skal noget rigtig hårdt, altså hvor jeg ved, jeg skal bruge min psyke til at holde mig i hånden, så spiser jeg ikke sukker, for eksempel. Mm. Og jeg ved, at hvis jeg har gjort det, så er det måske grunden til det. Ligesom jeg drikker heller ikke hver aften, når jeg optager, eller altså, og meget på optagelse, så er jeg virkelig god ved min krop. Mm. Spiser sundt, drikker masser af vand, bør, alt sådan noget der. For jeg skal bruge den, fordi man bliver så usikker på optagelser. Jeg ved godt, det er meget modsigende, men man krænger jo sit indre ud på en eller anden måde, og så er man afhængig af, at der er nogen, der sidder bag en monitor og sådan, ja tak, vi har den. Og jeg kan godt genkende en følelse af, at have leveret det, som jeg måske synes skulle leveres. Men nogle gange er det heller ikke det, der skulle leveres. Nogle gange er det noget helt andet, man skal bruge, eller man hører historier om... Altså hvis man skal give slip ind i en auteurs hænder. Mm. Man hører historier om Ruben Østlund og Klas Bang og 81 optagelser. Hvis man ikke skal gå hjem og drikke en flaske vodka eller noget andet, så skal man vide, hvad man skal gøre for ikke at gøre det. Yeah. Det er jo forskelligt yeah. for mange mennesker. Nogen, jeg hørte lige Matthew McConaughey's Break the Sweat, siger han. Mm. Han skal lave motion hver dag. Det var det, jeg lige skulle tage at sige, men jeg turde ikke at sige det, fordi så ville jeg afbryde dig. For mig er det det. Motion. 100%. Det er da også for mig. Altså, fodbold og paddeltennis, så vil I jo going in. Altså, ja. Jeg spillede paddeltennis i går til klokken 12:30 om aftenen. Ja. Hvad er paddeltennis? Det er sådan Danmarks hurtigst voksende sport. Det er sådan en blanding af tennis, og vi spiller der også nogle gange meget saksigt, hvor jeg knækker ham hurtigt og sådan noget. Jeg skulle bare lige se hans ansigt. Nej, men det er rigtig fedt. Men det er for mig det sport, fordi så kommer jeg væk, og så på en eller anden måde, så kommer jeg ud med alle de der ting, og alle de der dæmoner, og så kan jeg er meget sådan konkurrencemenneske, men meget af mit konkurrencegen har gået meget ud over folk i personlige relationer, fordi jeg vil gøre alt for at vinde. Mm. Og så sådan, okay, så kan jeg komme ud med det der, og så kommer jeg ud, og så behøver jeg ikke at være et konkurrencemenneske i den virkelig normale liv, du ved, og have ret i alt og alt, du ved, og bare sådan, du ved, så er det, ja, cool, du ved, ja. Ligesom. Men det kan jo også være, for eksempel for mig, da træning både der svede og sådan noget, er rigtig godt, men balance hader jeg. Fordi jeg ikke kan styre det. Hvad mener du? Altså balancetræning. Nå, sådan at stå på sådan en bold. Ja. Core og sådan noget. Ja. Jeg bliver hissig. Ja. Men, og derfor er det rigtig godt for mig at lave, når jeg for eksempel filmer. Ja. Hvis jeg er en time igennem om morgenen med et eller andet balance-shit. Ja. Fordi efter sådan en time, så kommer man jo også over sådan, hvorfor, altså, hvor du... Så kan man grine af det. Ja, så kikset, at du står og råber på et balance og slap dog af. Mm. Eller jeg havde sådan en oplevelse i Sydafrika, da jeg filmede sidst, hvor jeg skulle lave et eller andet balance med sådan en de der åndssvage bolde og mellem mit ben og sådan noget. Og så tog den bold, så sådan kastede den ned. Det er jo en voksen menneske, der træner mig, som får penge for at... Altså, på dig i form til det og der. Og så står jeg og kaster med en bold, og så stod han bare sådan... Han sagde ikke noget, han kiggede bare på mig, og sådan forventede, at jeg gik over og samlede bolden op igen og fortsatte. Ikke? Og det var jo så pinligt. Altså du ved, så der er jo mange ting, man kan overføre, som jo så gør også, at man for eksempel ikke råber på et sæt. Ja, selvom man, der er noget, man er rigtig sur over. 100%. Eller... Ja, så jeg tror, det er rigtig vigtigt at finde ud af de der ting. Men, og det skifter også, tror jeg. Hvad skal jeg tænke på? Jamen, der var
jeg havde sådan en coach på et tidspunkt, som, hvor jeg var sådan, jeg har fundet ud af det. Yoga, sagde jeg så. Ja. Og så var han sådan, ja, yeah, maybe yoga now. Mm. Maybe in a year, something else. Mm. 100%. Altså, giv slip i at lade den. 100%. Men du snakker også om, du var der med, at man skal tale pænt til sig selv. Ja. Det kan jeg se i noget andet interview. Ja. At mange gange så, og det er sjovt, det er svært for mig, og fordi at jeg har jo altid vokset op med meget selvtillid. Mm. Selvværd måske not so much. Mm. Du var rigtig balkan, du var fuld selvtillid, fuld hammer på det hele. Mm. Og du, det er sådan, det er ikke alle, der har det sådan. Så jeg er vildt god til at tale mig selv op, hold nu kæft med, at jeg er bare, shit og sådan noget, fuck Jantelov og alt muligt, du er den bedste, du er givet en gas og sådan noget. Og når man siger de ting til sig selv, så mange gange faktisk ikke, så performer man, næsten alle gange performer man bedre. Ja, okay. Ja. Ja. Har du tænkt over det med det her, men du siger, jeg så, du skrev eller med det, eller i et interview, men du, at man skal tale pænt til sig selv, og henvise de her negative tanker et andet sted hen. Ja, fordi det er jo bare luft på en eller anden måde. Altså, hvis tanker er det. Mm. Forstår du, hvad jeg mener? Ja, det er din ikke... egen jo. Du kan jo godt dreje dem over. Du kan jo godt dreje dem. Hvem har lavet dem? Ja. Hvem har startet den i dig? Hvem har startet noget i dig, som er sådan ad en dille, eller sådan Hvem? Det er jo ikke en selv. Altså, et barn kigger jo ikke ned af sig selv nej. På den måde. Ever! Det er samfundet. Så det starter et sted, som ikke er dig. Ja. Og derfor så synes jeg også, at man har valget til at trække den tilbage til det barn, som er rart ved sig selv. Som bare sådan, frøder en Nutella. Ja. Bare ligegyldigt, hvordan man ser ud. Ikke? Ja. Men omvendt, så stopper børn også, når de, fordi så skal de noget andet, eller keder noget et eller andet. Altså du ved, igen synes jeg, man lærer meget af børn, ikke? Og ja, jeg synes, at det spilder tid, simpelthen. Altså, det spilder tid, hvis man vil noget, at gå og tale sig selv ned. Mm-hmm. Der er forskel på det, som du siger, man kan være sådan, I'm the fucking greatest. Ja. Men, og så gå hjem og lukke døren, og være sådan, ej, hvor var jeg klam. Ja. Men, hvad afføder det af gode ting? Jeg ved det ikke. Men der er også nogle gange, du ved, dårligt at have det sådan, fordi så husker du ikke at være ydmyg og stille og rolig og alt det der, som er nogle rigtig gode ting at have. Ja. Jeg er ydmyg og sådan noget, men der var nogle gange, så bliver jeg nødt til, for der er ikke nogen andre, der fucking hiver mig op. Ingen andre. Ja, så med dig. Altså man ingen andre. Man er nødt til at tro på det selv. Det er lige meget, hvad folk siger, ja. Og hvad de prøver at fortælle dig, eller lidt pis. Altså sådan, det er dig selv, der ligesom skal, hvad hedder det, hive dig op. Men der har også lige været sådan en rigtig klam periode af at sige det for meget. Ja. Hvor jeg tror, nogle gange er det bedre at skrive det. Okay. Altså, ja. Bare skrive sådan, så man bare selv ved det. Altså sådan, okay, jeg er den bedste til det her. Sådan, så har man ikke behov for måske at sige det så meget. Fordi... Ja, men det tror jeg, gør jeg det sikkert igennem Insta-captions og sådan noget. Ja. Så lægger man et eller andet billede ud, hvor man tror, man er sej, og så skriver man en eller anden sej caption, og så er man sådan totalt kæmpestor nørd, faktisk, når man tænker over det. Men prøv at høre, jeg har bare aldrig... Jeg tør ikke altså... det der. Jeg tænkte, du skulle lære mig det. Nej, men det er sådan, det er bare meget uddansk og meget sådan lidt, og nogle gange så kommer man til at smide noget op, og så sidder jeg og tænker sådan lidt, jeg glemmer jo nogle gange lidt, at svigerfamilien måske ser det, og tænker, at kan en klaphat, du ved ikke? Men ja. Men min unge følger, jeg tænker, han er fucking sej og sådan noget, du ved ikke? Men det er jo klart, altså, du ved, hvis, som mig, jeg har aldrig været god til noget, så det er klart, der er nogle sider af mig, som bliver nødt til, du ved, at sige, hey, jeg er sej. Du ved. Men tror du ikke, vi alle sammen har brug for det? Jo. Altså, vi jo alle sammen starter med ikke at være gode til noget som helst. Jo, 100%. Det er sjovt, jeg skrev lige 2 noter ned, inden vi skal til det første nummer i podcasten. Jeg skrev børnefølelse og tiden står stille, ikke? Og de noter er, det er de 2 steder, hvor jeg føler mig mest i live og mest glad. Det er, når jeg føler mig som et barn igen. Mm-hmm. Spille PlayStation, lave nogle ting, som er sådan, du lege med børn også, for eksempel med mine små kusinerfætter og sådan noget og alt muligt. Og så når tiden står stille, fordi det gør den næsten aldrig for mig. Jeg er altid bagud med et eller andet, altid en deadline, altid en to-do-list eller et eller andet pis. Ja. Så det her med, når jeg føler, at jeg bare kan gøre, hvad fuck jeg vil, uden at skulle kigge på tiden, når den står stille. Har du tænkt over de 2 ting der med børnefølelser og tiden står stille? At det er der, det er for mig, men jeg ved ikke, hvordan du har det med det, at det er der, man mest er
glad og ægte og oprigtig glad og til stede, og du ved, oh, det hele giver mening. Ja. Ja, ja, 100%. Ja. Altså, og jeg tror, det er... hvis jeg skal prøve at analysere, hvornår jeg er glad, og hvornår jeg er ked af det, så er jeg 100% glad, når man ikke tænker over tid. Og det behøver ikke at være fordi, at man ikke har tid. Altså, man kan jo godt sige, man kan godt bare sætte et ur, og så sige inden for det næste et eller andet, der gør. Og det koges jo meget ned til sådan at være i nuet. Mm-hmm. Det er også derfor, jeg er glad for, at du kom lidt for sent i dag, for eksempel. Mm-hmm. Fordi, nå, fordi hvad er tid? Hvorfor skal man blive... Oh, who cares? Hvad fanden er det nu, der har sagt det her? Jeg ved ikke, er det i et interview? Vi har haft det før. Jo, det her med tid, det er sygt. Nå, men bare snak. Nå, men altså, det er ligegyldigt. Det er også en eller anden ting. Ja, ja. Så jeg bliver så, apropos perfektionisme og sådan noget, så bliver jeg rigtig glad, når jeg glemmer tiden. Ja, ja. Men det gør man, skal jeg fortælle dig, det gør man altid i mine interviews. Det gør man. Ja, det er rigtigt. Det er sådan, det er sådan, nu snakker jeg højt om mig selv, men du ved, har du glemt kameraet på? Ja, eller... Præcis. De tændte de der to. Er det ikke sygt? Er det ikke hjernet? Nej, men det er sjovt, fordi du ved, det er sådan en ting, jeg har i mine interviews. Folk siger det altid til mig. De siger, jo, på en eller anden måde får du mig til at glemme, at vi laver et interview, og kameraet er tændt. Udover har meget varmt herinde. Det er derfor, vi tager en pause lige om lidt med et nummer, så vi kan gå ud og få lidt det friske luft under armene og sådan noget. Totalt fået samtale, og vi er jo nærmest lige startet. Ja. Vi skal spille det første nummer i podcasten, den tusse i halsen her. Det er en rapper, som faktisk har været med i podcasten, som har lavet meget, meget få interviews i sin karriere. Ja. For Albert Slund, fordi han bare ikke gider det. Ja. Han snakker igennem musikken. Der får han fortalt... ultimativ frihed. Får han fortalt... jeg håber ikke, du synes, det her interview er hårdt. Overhovedet ikke. Men det er bare medier og ting, og sådan kan godt være tungt. Der er jo ting, som man altid ser op til i andre. Ja. Når du snakker om din Instagram, jeg har også en pige med grills, og så sådan indeni. Og folk ser sådan en mormor i blæser. Ja, jeg forstår, hvad du mener. Ja, ja, ja. Jeg forstår fuldstændig, men i hvert fald, han har lige udgivet et nyt album, der hedder Stepsologi 2. Og han har lavet en sang, der hedder Ung Arché, som er et ord for, det synes jeg faktisk ikke, altså jeg ved godt, hvad, når man siger det, hvornår man bruger det, jeg ved ikke faktisk præcis, hvad det er, det er lidt flot, men jeg tror det må være noget med vind, eller et eller andet, eller sådan noget, men ung dude, du ved, ikke? Ung Arché. Ja, det er arabisk, jeg er ret sikker på. Han er stærkeste. A-K-H-E-E. Men sangen er bare pisse fed, fordi han sådan... virkelig bare snakke om mange af de samtaler, vi lige har haft. Mm. Så det helt vildt perfekt passer ind. Og en anden, lidt anden stil, man har hørt fra ham. Så lad os spille den unge Arché med Steps fra Stepsologi 2. Jamen, Steps, ung Arché. Arché. Dejligt at høre ham, på noget helt andet slags beat, mere stille og roligt og sådan noget. Hvordan... Altså, når du hører sådan en her sang, ikke? Det må være meget langt fra det, du normalt hører. Hvad synes du om tracket? Jeg synes, det var godt. Dejligt, behageligt. Ja, behageligt. Du sagde det der med, at hvad var det med bloggen? Hvad var det, du sagde? Det er, fordi vi sad og snakkede om lydblogge. Nå, når man snakker om, at det er godt at være på bloggen. Det. Okay, godt nok. Jeg tænkte lige over. Det var ikke det der lydblogge i hvert fald. Nej. Så det kunne du godt lide. Det synes du var hygge nok? Ja. Jeg er glad for at blive introduceret til ny musik. Mm. Jeg er helt klart dårlig til at finde musik selv. Ja. Altså, jeg lytter bare til et eller andet nummer, og så radio. Det er sjovt, du siger det. Det var det, jeg blev betalt for i mine unge dage. At finde ny musik? Ja. Ja. Det var ligesom det. Sådan. Og når folk også siger, at du snakker så meget, du så siger, jamen altså, når jeg går på arbejde, så bliver jeg betalt for at snakke. Mm. Så det tænker jeg meget godt, ikke? Det er det perfekt. Det er det perfekt. Nej, hvad hedder det? Du har sådan en lærer, som var meget betydningsfuld for dig. Kan det passe på William S. på studiet? Ja, jeg har mange, mange betydningsfulde lærer. Ja. Altså når man nu har nået dertil, hvor man er sådan, nu, jeg vil gerne det her. Mm-hmm. Jeg synes, det er det sjoveste. Det giver mig kilder i maven, ligegyldigt hvor man er, om man er 30 eller man er 19. Så har man jo, alt afhængig af hvilken personlighed man er, så forfølger man det. Mm-hmm. Og så møder man, for mit vedkommende, en skole,
som underviser i det her, som jeg elsker. Mm. Så jeg blev ret naturligt forelsket i alle dem, der underviste mig. Okay. Altså, fordi at de sagde jo kloge ting hele I tiden. Alle. I alle? Så må du være meget god med mennesker. Ja, det er jeg vel også på en eller anden måde. Jeg hader ikke så mange. Altså, der skal rigtig meget til, for at jeg ikke prøver at se den anden kasket, eller nogle gange kan jeg blive ret overrasket, hvor hurtigt det går i folk, med sådan fucking et eller andet. Ja. Sådan, det værste er også at have folk, for så bruger du energi på det. Det bedste er jo bare at være ligeglad. Ja, ja, præcis. Du er bare luft, du er bare spøgelse for mig. Ikke? Jeg kan måske gå lidt mere i den anden retning, som jeg også prøver lige nu at være sådan. Altså, hvis man er god til at læse mennesker, hvor de er henne, så er man nogle gange også god til at kompensere i sig selv, for at deres humør får lov til at være det, det er. Kan du det? Det er dårligt til. Du er dårlig til at... Nej, men det er bare sådan, hvis jeg er glad, så vil jeg gerne have de andre også glade. Nå ja, okay. Mm, men hvis du sad her og havde et eller andet trip, ja, så ville jeg være... Så nu vil jeg ikke, fordi it's past. Ja. Men jeg er måske god til at være og sådan gøre mig selv sådan lidt kameleonagtig. Ja. Sådan, så dit humør kan være det, det er, uden at du får dårlig samvittighed. Eller... Ja, men problemet er, at jeg ved, hvor vigtigt det er, at jeg arbejder meget på det. Ja. Men lad os lige tage, hvad lærte læreren der? Fordi meget dig, ikke? Vi kunne blive ved med at snakke om life og være filosofisk og sådan noget, fordi vi begge to godt kan lide at tale om det. Og jeg ved, at lytterne, de elsker, når vi gør det. Er det rigtigt? Ja, rigtig meget. Mm. Fordi det er jo en lang podcast, og man ved, at folk lytter rigtig meget til den. Fordi hvis du sætter noget der på så langt, så er det faktisk, fordi du har tænkt dig at lytte. Ja, så vil man. Ja, ja, okay. Men hvad lærer hun? Der er en hund, ikke? Hun, jo. Ja. Susanne Asper. Hun var gift med, eller hun er, men han er død nu, William Asper, ham som har lavet skolen. Mm-hmm. Og hun var bare sådan rødhåret italiano, sådan en påfuld. Hun lignede Clara Kluck, altså hønen i Disney. Ser hun bare så mange gode ting, som jeg synes, altså som ikke er banebrydende eller noget som helst, men når man hører det første gang, så er det jo hende, der ligesom bliver bæren af det. Men det er bare sådan noget, trust your instinct. Altså for eksempel så, hvis man havde en eller anden scene, så sidder man en masse på altså tilskuerrækkerne, altså i klassen, og så er der nogen, der går op og laver en scene, og så, man kunne altid se, når folk spillede, eller når de var rene i deres udtryk. Og hun stoppede det bare på sådan god måde. Hun var sådan, no, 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 når folk fakede den. Og det var bare så rart på en eller anden måde at være i et rum, hvor jeg, min opfattelse af sandt og falsk, synes jeg også var hendes. Og derfor følte jeg mig hjemme, fordi jeg var sådan, hun ser det samme som jeg gør. Mm. Eller måske var det derfor, at jeg synes, hun var... Ja, men hun sagde sådan noget, trust your instincts, altså stå på din mavefornemmelse, det er jo helt basic, men leap and the net will appear, og for det får jeg altid sådan et billede af, at man står på sådan en klippe, og skal lige til at springe ud i døden, og så kommer der et net, ikke, når man først er sprunget. Og den bruger jeg rigtig tit faktisk, fordi bevægelse er skræmmende. Altså, nu skal vi afsted og lave en sæson 2 af den her store serie. Og det er en ordentlig mundfuld, og det var en ordentlig mundfuld sidste gang. Og jeg har glædet mig et helt år. Mm. Og nu kommer det tættere og tættere på. Og nu bliver jeg sådan, ej, men vi har det jo også. Fordi sindet godt kan lide rutine, vane. Ja. Selvom det er det kedelige. Skal man igennem det der. Mm. Så må man jo bare... gør det med bind for øjnene på en eller anden måde. Der går altså 36 timer, ingen gang. Jeg skal bare sidde på det fly, og så... Men du ved, ikke? Ja. Du iværksætter. Mm. Tingene på papiret virker store og uoverskuelige og et eller andet, men man er nødt til ligesom at bare gøre det, ikke? Ja, ja, bare et skridt ad gangen. Et skridt ad gangen. Ja, ja, det er faktisk sådan, man når i mål. Ja. Med bare at have nogle... Ja, tag et skridt ad gangen, faktisk. Ja,
Så lige pludselig kigger man om, oh, så var jeg i mål. Ja, men så skal man bare huske at nyde de små skridt, fordi det er svært, når man er så målrettet. Ja. Og det er derfor, kommer den igen, bang, at podcasten hedder Rejsen. Fordi man skal huske at nyde rejsen, og ikke kun målet. Så på en eller anden måde kommer den altid tilbage til i de lange snakke, vi har til, at rejsens, for, altså podcastens navn og alle de her ting, om, ja, formålet med den er det. Jeg kommer til at snakke lidt mere om nogle lidt mere sådan skuespilagtige ting, sådan, så hvis der er andre, som... Daniel. Ja, jeg også ham, men også til alle mulige andre håbefulde. Det kommer der sådan lidt længere ind i interviewet. Okay. Spændende. Ja, fordi jeg synes også, det er spændende. Fordi at jeg har faktisk ikke set overdrevet mange film og serier i mit liv. Fordi jeg aldrig, sådan rigtig givet mig tid til det. Nej. Og da jeg var yngre, var det fordi, at jeg kunne se igennem, at det var fake. Ja. Så det ramte mig ikke særlig tit at se film og serie, fordi jeg kunne bare se, at det var skuespil. Ja, ja. Og med tiden er det været, fordi at jeg ikke giver mig selv tid til det. Så hvis jeg ser serie, eller en serie ser man jo ikke i biograf, men hvis jeg ser film, så ser jeg det i biograf. Ja, det er og godt. Jeg kan heller ikke se en film, der lige er startet. Du, jeg kan ikke, hvis den er gået i kvarter, og så sætte mig ned og se den. Eller jeg kan heller ikke lige at se de samme film igen. Nej. Der er respekt for historiefortællingen, lyder det som. Ja, ja, ja. Men også hvis jeg sætter mig ind i det, så skal jeg sætte mig ind i det. Mm. Men jeg har lært med tiden at forstå, hvor meget film og serier og sådan nogle det ting kan. I alle aspekter. Mm. Altså, alle aspekter. Hvor meget det kan være med til at påvirke samfundet. Alle film har jo en budskab, ja. Mm. Du ved. Og det har jeg lært at forstå og respektere og give mig lidt mere tid til at gøre det. Mm. Så det er derfor er det sygt interessant for mig at høre om alt med hensyn til skuespil. Mm. Og det var bare bundærligt, folk vil tænke, at man er syg i hovedet, han ser ikke film og serier, whatever. Nej, det er der mange, der ikke gør. Men du har gået i teater, eller været helt brændt af. Hvad? Du ved noget om teater. Jeg har spillet teater. Ja, det er det, jeg mener. Ja. Det er derfor, du sagde, hvad? Så bliver sådan, jeg har lavet en forkert research. Nej, jeg er bare nysgerrig på, hvor vi skal hen. Ja, men... Hvor rejsen fører hen. Ja, 100%. Hvad er det, teater kan modsat film og omvendt? Og vil du sige, at det var en god ting at starte i teater, hvis man ville være skuespiller? Ja, helt klart. Ja. Der er noget med at... fortælle historien fra start til slut hver aften. Eller, altså, teater, der starter du ved starten, mm. og du slutter med en slutning inden for halvanden time, eller tre timer, eller hvor lang tid stykket nu tager. Mm. Og man skal igennem det sammen med dem, man er sammen med på scenen. Okay. Ved hjælp af hinanden. Mm. Man skal bruge hinanden, og man skal fortælle historien. Så historien skal fortælles... gennem os sammen. Mm-hmm. Og det er en rigtig vigtig ting at have med i film, tror jeg. At det handler ikke om dit billede. Det handler om den historie, vi skal fortælle. Mm-hmm. Og ikke at man skal lære det på et teater, men det er en meget konkret måde at blive mindet om det på, fordi filmen, altså, at man er, hvad man siger på en eller anden måde, ikke? Og ligesom at tale pænt til sig selv, og meditation, og alt det, man fylder sig selv op med. På samme måde på et filmsæt er der en jargon, som bliver hverdag, som jo skal siges, men som er, we're ready for a close-up, eller this one is yours, eller sådan... en halv total af dig, og så kommer du ind her. Altså du ved, sådan, der bliver brugt termer, som møder, som mit ego møder. Mm. Og derfor kan man ikke glemme, men jeg tror, hvis man laver det meget, kan det blive en hverdag, eller... Mm. Giver det mening? Ja, ja, jeg forstår. Hvor teater er så konkret boldspil. Ind til, at man skyder imod. Men også bare det der med, at teater er jo, du er live på jo. Mm-hmm. Altså, der kommer nogen ind i teateret, ser det, det er live. Ja. Når du laver skuespil, så bliver det klippet og cuttet og alle de her forskellige ting. Selvfølgelig er du live på set, ja. Men
det bliver choppet op på alle mulige forskellige måder, ikke? Det er meget interessant, fordi at der er mange, som er meget afhængige af den der live audience, altså at man ligesom, at folk er med dig. Okay. Nogle gange snakker man også om, at man i teateret kan høre, at folk stopper med at trække vejret det samme sted og sådan noget. Mm. Og det er jo en fed følelse, og jeg tror faktisk først lige, jeg er blevet gammel nok, eller erfaren nok, eller et eller andet nok til at sige, at jeg aldrig har lagt mærke til det. Okay. Jeg er ikke særlig afhængig af et publikum. Mm. Og måske derfor, jeg også synes, at det er fuldstændig lige så sjovt at lave film som teater, bortset fra, at jeg savner prøveperioden i teater. Ja. Hvor man er rigtig fjollet og grim og alt muligt klamt, som ikke skal bruges til noget som helst sammen med sine legekammerater. Man laver alt det sjove i prøveperioden, og på film er det jo tit skåret væk, fordi det skal ikke bruges til noget. Mm. Men tit er det, der er det allermest givende, fordi det er den historie, man så har sammen. Mm-hmm. På film af alle de samtaler, vi har haft, når mikrofonerne har været slukket her, den skal vi ikke rigtig bruge til noget, så de bliver mere og mere sparet væk. Mm-hmm. Giver det mening? Mm-hmm. Men på en eller anden måde er det ret essentielt, at vi har skabt en connection, før vi tænder for mikrofonen, for så starter interviewet bedre. Ja, det gør det 100%. Så jeg synes, at begge dele er rigtig vigtige i forhold til. Så kan man også sige, der er mange forskellige måder at spille, altså hvorfor man er skuespiller, tror jeg. Mm. Der er rigtig mange forskellige måder. Grunden til, hvorfor man er det her. Mm. Ja. Hvorfor er du det? Jamen altså, jeg tror, det er sådan en ting, man bliver nødt til at redefinere hele tiden, hvorfor man er det, fordi den ændrer sig også hele tiden, måske. Men jeg tror, essensen, som bliver klarere og klarere for mig, det er, jeg har altid nydt det så meget, at få en forløsning gennem en film. Altså få lov til at blive forelsket i nogen, som spillede godt forelsket. Ja, okay. Eller få lov til at græde, fordi der er en eller anden, der har mistet. Mm. Og det tror jeg kun sker, når det er jo rigtig godt skuespil selvfølgelig, for ellers man sådan, så tror man ikke på personen. Ja, 100%. Og at få lov at det bliver meget dybt og kryptisk på en eller anden. Det er godt. Det okay, bedste. Essensen det er det bedste. Er, at jeg tror, at det simpelthen, det min opgave er. Det føler du født til det. Ja. Ja. Nogle er gode til at bevæge sig og kan danse helt fra de børn af. Jeg føler, at det er det, som jeg er god til, og derfor føler jeg på en eller anden måde et ansvar for at blive bedre og bedre til det. Mm. Sådan så de historier, jeg så får lov til at fortælle, er jeg den bedste til at fortælle. For ellers er der nogen andre, der skal fortælle den. Ja, ja, ja. Og der er jo mange ting i det. Men oftest er det, at det jo ikke har noget med min historie overhovedet at gøre. Mm. Giver det mening? Ja, det giver der mening. Der er så lidt af mit personlige et eller andet ting, jeg gerne vil, eller bare eller synes, eller alt det skal parkeres herover i en trailer, og så skal jeg gå ind til et andet menneske og give hele mig, for at det menneske kan fortælle en historie gennem mig. Jamen, jeg kan, det synes sjovt, jeg er sjovt. Det er sjovt, siger det der ting, for jeg begynder bare at tænke over. Jeg har da også haft mange gange det der, hvor jeg tænker, at jeg skal bare interviews, det er fandme trænende for mig, og det er langt, og man skal virkelig være til stede, og give af sig selv, og lytte så meget, og alt det research, og du virkelig sætte sig ind i de her forskellige ting. Det gør jeg i hvert fald, ikke? Mm-hmm. Hvor jeg mange gange har tænkt sig, det skulle få tungt til mig. Mm-hmm. Du, i forvejen har man alt muligt i livet, man skal have styr på, alt muligt og sådan noget. Og så falder jeg altid tilbage på, at det kan godt være, det lyder sådan meget narcissistisk og sådan noget med, og du ved, men jeg falder altid tilbage til sådan, okay, hvis jeg ikke gør det, så ved jeg, at der ikke er nogen andre interviewer, der får lige så mange gode ting ud af folk, som jeg gør. Hvilket så betyder, at de her fans og de her folk og alle de her ting, de får ikke de her produkter. Om det så var fodboldinterviews, som vi lavede før, eller rejsen, eller alle de her forskellige ting. Jeg har også lavet rapinterviews førhen. Og der føler jeg sådan lidt, okay, fuck man, du bliver jo nødt til at blive ved med at gøre det for folk. Også for dig selv, fordi jeg lærer også rigtig meget i hver interview, hvor jeg kommer ud på nogle steder, jeg ikke ved særlig meget om, så det er ligesom at gå i skole for mig også nogle gange. Mm. Men jeg kan bare mærke, ligesom du siger, at det er bare det, man åbenbart er skabt til. Ja,
Og hvis man, den er jo helt banal, sådan, jeg tror faktisk mere og mere, nu hørte jeg lige mig selv sige det der før, så tænker jeg, jeg er også mere og mere i gang med at opløse den. Egentlig så ved jeg ikke, hvorfor jeg laver det, men altså, hvis jeg bliver ved med at få et til job, så må jeg jo gøre det så godt jeg kan. Ja, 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 jeg forstår. Altså, jeg prøver bare mere og mere at sådan, gå sådan lemming-agtigt igennem livet, fordi på en eller anden måde, så er det det mest frygtindgydende, man overhovedet kan gøre, men det er også det, der overrasker på den smukkeste måde, synes jeg. 100%. Altså, hvis jeg ikke havde en forventning til noget, og det er igen det der, men så må man... så er man også klar til at tabe hele lortet, og man er også klar til at vinde alt muligt. Og man er ligesom klar til det hele, fordi jeg har ikke nogen aktie i det. Nej. Og hvis jeg ikke får flere filmroller fra nu af, så må jeg jo lave noget andet. Mm. Altså, men det er du fuldt indforstået med, at du godt kunne, altså så fandt du noget andet, du var glad for. Jamen altså, jeg har jo lige ikke lavet noget i et år. Ja. Og været en rigtig god mor, ja, for eksempel. Men er det ikke også vigtigere end alt andet? Jo. Jeg ved ikke, om jeg kunne blive ved med at gøre det, uden at så have noget andet at kaste mig over. Ja. Som vil, den der skaber trang, ikke? Jo, eller vil bidrage, ja, med et eller andet. Ja, bidrage, vil, ja, hjælpe til med noget. Hjælpe til med at skære gulerødder, eller, ja, holde, ja, et fordør og plante en plante. Jeg ved det ikke, ja, men der er så mange ting, som vi ligesom skal gøre for at få tingene til at køre. Jeg tror, det er sådan en, ja, for at få landsbyen til at... Ja, men det er jo ikke alle, der har det sådan jo. Især ikke nu om dagen, at folk er meget i deres egen bobler, ikke? Du ved. Jo, men det kommer man jo også til, fordi det er jo også det, alle gør. Ja. Og hvis alle så lige pludselig gør noget andet, hvis alle lige pludselig startede med at bytte, jeg har 5 gulerødder om at få en kop kaffe, og lige pludselig ville det blive normalt. Altså sådan her, så gik vi jo med masker, ja, alle sammen. Ja. Så det er bare for at sige, man kan... Ja, jeg ved ikke. Forstår du? Forstår du? Ja, jeg prøver bare at være sådan... Jeg har da også lige været sådan en... Nå, okay, hvad så det næste? Og skal jeg så, ja, bil og sådan, ja, noget, ikke? Ja, ja, ja. Man lige pludselig sådan, okay... Så kommer man igennem den, og så på den anden side af det, er der jo altid sådan ultimate freedom i sådan... Bare give slip og være sådan... Jeg ved faktisk ikke... Tusind tak, fordi jeg fik lov til at lave den her serie, ja, en sæson. Hvor er det vildt, at jeg skal lave en sæson til. Ja, taknemmelighed og alt tak det der. Tak for det. Ja. Lad mig se, om jeg kan prøve at gøre det endnu bedre. Det er mit næste mål. Ja. Kan jeg gøre det endnu bedre? For der er allerede noget dovenskab i mig, som er sådan, det bliver let. Jeg kender jo karakteren. Jeg... Ja, ja, okay. Så nu er der jo sådan en kæmpe obstacle foran mig, hvor det... Hvor min dovenskab og hvor min djævel kunne gå hen og bare gøre det. Er du også sådan en, der har brug for meget sådan noget udfordring, før du ligesom føler, at du lever? Du kan ikke lige lave det, der er nemt, at du skal ligesom, du skal udfordres. Nej, men jeg bliver helt klart mere tændt, ja, af, at, kunne man gøre det her med det? Ja. Så gør alt i mig sådan der, ja, i stedet for bare at skulle på arbejde. Okay. Og det er jo igen der, jeg fik et godt råd af en anden kvinde for ikke så lang tid siden, som bare var, det er meget enkelt, hvis det giver dig kriller i maven, så gør det, så gå med det. 100%. Altså. Får du den der bare. Det er så rigtigt. Det er ikke mig, det er Ilse. Shout out til Ilse. Shout out til Ilse, det er rigtig mavefornemmelse. Nå, nu kommer der sådan lidt det der skuespilting og sådan noget. Du er med i undtagelsen, ikke? Mm. Spiller sådan ondskab psykologi, du ved, ikke? Mm. Altså sådan virkelig. Men du slår mig jo ikke som sådan en ond menneske. Nej. Hvordan finder man ondskab frem og kan spille sig, altså sådan følelser ondskab? Så er der også det her med, at så skal man græde i film nogle gange. Mm. Og, hvordan gør man? Altså det handler, tror jeg, meget om træning. Altså, ens krop er et instrument, og lige så vel er ens... for lød det klamt. Kroppen er dit instrument. Det er det rigtigt. Men på den måde er dit sind jo også et instrument i skuespil, og kroppen og sindet hænger sammen, og lige når man starter med på skolen, det sværeste i verden var at få min krop til at gøre det, som min hjerne gerne vil have, den skulle gøre. For eksempel græde. Fordi kroppen vil ikke græde, eller føle angst, eller et eller andet på kommando. Hvorfor skulle den? Hey, det gør jeg kun, når jeg... Og det gør man jo ikke engang i livet. Hvis jeg sagde noget forfærdeligt til dig lige nu, så vil du nok ikke begynde at græde. Din første reaktion vil nok være...
Ja. Så det, som skuespillere helt sygt gør, det er jo at fjerne den, der gør sådan her. Mm. Den impuls. Ja. Det kom skjold, væk med der, den, ja. Fjern den, skjold det væk, mm. sådan, så man bare kan blive ramt lige, hvor det gør næs hver gang. Og det er lige meget, om det er nogen, der siger, at din mor er død, eller om der er nogen, der kalder dig en idiot. Hvis man virkelig tager det ind, og i forhold til ens historie, og bla bla bla, mm. så bliver kaldt en idiot i det moment, kan jo få dig til at sådan mm. her. Det ved man jo selv. Mm. Så ja, det er simpelthen... Og for mig er det at varme mig op og lave alle omstændighederne rundt omkring det moment, sådan så at momentet kan ske organisk. Mm. Sådan så at hvis vi havde en scene lige nu, mm. jamen så kendte jeg ikke svaret på den. Mm. Men jeg var i en tilstand kropsmæssigt, hvor jeg ikke har skjold på. Mm. Så kan der ske, hvad end der skal ske. Så jeg plejer altså at strege ud, når der står græder. Okay. Hun græder. Ja. Streg. Væk ja. Med det. Ja. Hvem siger det? Det er en eller anden... Så kan man finde ud af, tit så er det en indikator for, den der har skrevet det, gerne vil have enten noget følelsesporno, eller også noget... En indikator af, at det gør ondt for karakteren. Men hvem siger, at den karakter viser det ved at græde? Det kan også være, at man gør sådan her med koppen og vandet eller et eller andet. Og det er jo det, der er det spændende, hvis man ikke kender svaret på det heller som skuespiller. Mm. At stille sig derhen, hvor at... Ja. Og jeg lytter fuldt ud til, hvad du siger. Jamen, det er bare krævende hver gang, tror jeg. Ja. Og det er det, jeg mener også med at blive doven. Mm. Så bare græde, når der står, mm. hun græder. Mm. Eller blive ved med at stille spørgsmålstegn til, ja, men græder hun her? Jeg ved det ikke. Altså, måske bliver hun vred, måske spænder hun op. Jeg ved det ikke. Ja. Vi må finde ud af det. Vi må blive ved med at spørge spørgsmålstegn. Mm. Konkret så er det jo græde før. Okay. Altså... Tænker du sådan, at nogle gange, hvor du vækker nogle minder frem, som du har grædt over for at græde? Jeg bruger mere fantasi. Altså, hvad nu? Hvis det var worst case scenario, et eller andet helt fuck, hvis det her skete sådan her. Ja. Ej, det er også en syg teknik. Se, det kan jeg godt lide, den måde, du svarer for, at du er meget konkret. Mm. Du, altså, okay, det er den serie, som man kan se, ikke? Ja. Der mister jeg børn hele tiden. Det kan vi godt sige, fordi det sker i afsnit 1. Ja. Der er det jo, hvis jeg skulle tænke på lige nu at miste mit barn, det kan jeg jo ikke sidde her i et studie og gøre, men hvis jeg har gået og virkelig tænkt tanken og det ene med det andet, og forestiller mig det, og nogle gange er det ikke bare det, man skal forestille sig, så er det måske tiden efter, mm. eller min mand, eller mm. min mor, eller det er forskelligt fra dag til dag, men man kan altid finde noget trist at tænke på. Yeah. Og nogle gange er det bare ens hund, der døde, da man var 8 år gammel. Eller, altså, det er meget, men det gælder om ligesom at finde det, og så gå med det, og væk den følelse, og så gør det, og så sidder den der. Og så glemme det. Så parkerer man det, fordi nu er man nede, og så har man lige op sådan der ind. Ja. Og så spiller vi en helt anden scene, og så siger du, hej dit tykke dyr. Ja. Og så havde jeg forventet, at du sagde noget andet, og så begynder jeg at græde, fordi, kender man også, når man derhjemme har set en rigtig trist film, og gråden var vækket i en, så kan man komme ud i køkkenet, og så kan man tabe et glas på gulvet, og så kommer man også til at græde over det. Mm. Ja, ligesom, det er sjovt, når du fortæller alle de når du fortæller alle de ting, så går det bare op for mig, altså at okay, jeg skal ikke være, altså jeg, ikke fordi jeg ikke skal være det. Hvis der er nogen, der kommer og siger, vil du prøve, så vil jeg sige, ja, jeg vil gerne prøve at være med i en film. Altså du ved, men jeg kan bare mærke på mig, at jeg er måske nok ikke ham, for jeg har det med at skubbe. Jeg er rigtig god til sådan at have skubbe ting væk. Sådan jeg har sådan et filter, sådan hvad hedder det der, ligesom. Hvad hedder det, når man lytter kun til ting, som man har lyst til at lytte til? Selektiv hørelse. Mm-hmm. Så er jeg også selektiv for det meste tankegang. Mm-hmm. Så jeg kan hurtigt lade være med at tænke på nederen ting. Du ved, men det er jo godt. Det siger man er godt, men med alderen har jeg fundet ud af, at det ikke er altid godt.
Nogle gange skal man ind i det og mærke det og føle det, og du ved, alle de der ting og sådan noget. Men jeg vil sige, det har hjulpet mig fucking meget. Nu kan jeg snakke når du er 34. Det kan være, det kommer op igen, så. Jo, men jeg kan godt lide... Det er fordi, det er en virkelig lang samtale, som vi ikke behøver at have, fordi vi har ikke overdrevet meget tid. Jeg vil rigtig gerne lige komme lidt mere ind på det, men det er ret sjovt. Men det, jeg vil sige ved det, var, at min ven, han er rigtig god til de der ting, som jeg er dårlig til og god til at omvendt. Ja. Så jeg tror, at med de ting, du har sagt lige nu, tror jeg, at det giver god mening for... at han vil blive en god skuespiller, eller i hvert fald giver mening for, hvorfor han gerne vil være det. Ja. Og hvorfor han ligesom... Jeg tror, der er en vigtig fodnote, som er energi, som jeg ved også, at Anna Emma taler om. Ja, ja, ja. Og det er, en ting er, at man er god til at græde, for eksempel, og man kan stå og tænke på noget, så man til at græde over det. Men jeg kan se, hvad du græder over. Mm-hmm. Ja, okay. Giver det mening? Ja, ja, fuldstændig. Jeg kan se, hvis det er dig, der græder, ja. Eller hvis det er din karakter, der græder, og jeg gider ikke at se dig græde. Mm. Jeg vil gerne se din karakters historie. Come on. Ikke? Ja, tak. Og det synes jeg bare er ret vigtigt, og det er der, hvor nogle gange måske, hvor det er hardcore, og hvor man som seer er ruthless og zapper videre. Mm. Det er det. Jeg kan ikke forklare det bedre. Der kom den der iskolde side frem. Ja. Ja, der har været meget sårbart i dag, meget ægte, og sådan, nu kom den bare, du ved. Jamen, det fik jeg, det var også meget af det arbejde på min skole. Det er bare sådan noget, undskyld, men we couldn't care less about you. Men det er meget amerikansk, sådan du var direkte, ikke? Sådan, og New York, men var det ikke det New York, du var i? Jo, men det er endnu mere. Det er da totalt rigtigt. Det er fedeste. Fedeste, gør ondt, men sorry. Ja, ja. Der er 1000 andre mennesker, som dine kommer på det her cast, og de der, der som vil det her, og alt det der, så lad os bare go, du ved. Jeg skal spille næste sang. Yes. Gunna, Who You Foolin', med sådan en rigtig kinesisk sample. Kinesisk sample? Ja, det føler jeg, det er. Det er sådan noget, der kører i baggrunden. Det er også sådan en rapper fra Atlanta, for ATL. Du ved, og det, der, alt ved det her track er bare sindssygt, fordi det er sådan... Det er også ligesom Steps-tracket. Mm. Han rapper på noget, han normalt ikke rapper på, beat. Og det, så har jeg bare taget nogle forskellige ting med. Sådan lidt artsy ting. Og lad os spille det, fordi ved du hvad, så kan jeg lige samle de bedste spørgsmål til sidst, nemlig så vi smider alle de dårlige spørgsmål ud, og så vi har til tiden og sådan noget. Så det er Gunna, Who You Fooling, med, hvad hedder det, fra albumet Drip or Drown 2. Let's go. Vi er sådan stille og roligt på vej til den sidste blok. Det er tiden flyver, nu kan jeg godt mærke det. Det gør den virkelig. Før, der var jeg ikke rigtig klar til det, nej, men nu kan jeg godt mærke det. Og fordi jeg virkelig er interesseret i det her interview, og er virkelig sådan, jeg vil virkelig gerne have meget med. Hmm. Vi har jo kun den her ene dag. Så kommer den nok aldrig tilbage igen. Og det er et langt interview. Så vil jeg stille en masse spørgsmål, hvor at vi måske laver dem sådan lidt hurtigt svar, for at bare komme det igennem. Yes. Så vi har flere svar og spørgsmål. Ja. Forstår du? Er der nogen rolle eller historisk person, du ikke vil spille? Nej. Nej? Okay. Du vil spille det hele. Jamen, jeg tror ikke, at det er alt, der vil spille sig mig. Nej, det forstår jeg godt. Ja. Men der er ikke noget, hvor du tænker, det gider ikke spille ham, der er racist i virkeligheden, eller andet, whatever, eller andet. Eller. Jeg synes tit, jeg kan mærke det, når jeg læser noget. Okay. Så får jeg kuldegysninger. Har du prøvet at tage rollen med hjem? Ja. Why? Fordi det er svært at slippe. Det hører man jo meget om, du ved. Ja. Jeg føler, det er mit vigtigste arbejde, det er at prøve at give slip. Der er nogen, der er sværere end andre. Det er derfor, det er et vigtigt arbejde, at man, man ved, hvor vigtigt det er at give slip. For der kan være sådan lidt lækkerhed i at være sådan, ej, nu tænker jeg ligesom en karakter. Hvad vil en karakter gøre? Hvor det er sådan, nej, det er vigtigt at kende grænsen, føler jeg. Wow. Malene i Undtagelsen var svær. Fordi det var så markant anden tankegang, end jeg var vant til. Det mest grænseoverskridende, du har gjort som skuespiller? På Raised by Wolves, hvor at jeg kom frem til en ting herhjemme. Mm-hmm. I min forberedelsesperiode, det gik meget hurtigt, så jeg var meget i sådan en space, hvor jeg bare gik ture og tænkte over manus og sådan noget.
så var vi ikke så langt hen i optagelser i Sydafrika, og der er jo rigtig mange mennesker på optagelser, og det var Ridley Scott som instruktør, og vi var ved også ved at prøve ting af. Mm. Og der er rigtig mange mennesker på set, og så var det og ligesom at prøve en ting af, man havde fundet ud af på et fortorv på Østerbro, og ligesom tage det med til Sydafrika, ned til Ridley Scott, og ikke have talt om det, og så sige, jeg har lyst til at prøve det her. Hvad siger du til det? Og ja, go for it, prøv. Altså, der er jo ikke nogen god instruktør, der siger, det synes jeg ikke, du skal prøve. Så folk er bare sådan, han lagde meget op til, jeg elsker overraskelser. Og hvad var det, du gjorde? Det var så det var ikke så meget det, du skulle gøre, men det der med, at du bare gik over og sagde sådan, eller hvad? Nej, det var gøre noget sådan stort sted, som nok faldt i dårlig jord. Altså for at være helt konkret, jeg ved ikke, om det er pinligt at være konkret, om så sidder folk og tænker, det der bare et eller andet. Det var det der, da jeg mistede mit første barn i serien, så er jeg jo android, og jeg tænkte meget over, hvordan ved androider, hvad sorg er, og hvordan skal vi, der står ligesom, at hun finder en dukke. Mm. Nu, det er mega spoiler, men det er første afsnit, så det er okay. For på kanten af, hvordan ser det ud, hvor kommer det fra et eller andet, og så, du ved, en eller anden meditation, eller et eller andet, fik jeg sådan et underligt, så stod jeg bare, jeg ved ikke, hvor det kom fra, og så hylede jeg, og det kom fra sådan et primalt hyl, altså, hvis som ligesom, når man føder, så kommer der også lyde ud af en, man ikke vidste fandtes, for eksempel. Og på samme måde, så prøvede jeg bare at finde frem til, hvis man ikke vidste, hvordan man græder eller et eller andet, hvordan udtrykker den her android så sorg. Okay. Og det kom som sådan lidt et ulvehyl, faktisk. Ja, ja. Og så tænkte jeg, ej, var det sygt først bagefter, at det hedder Raised by Wolves, og det var et hyl, og alt hang sammen. Men det var ligesom min proces i det, og så kommer vi derned til, og dukken ligger på kanten, og man får sådan nogle wires i, for ikke at falde ned og alt muligt, og Ridley siger, men så kommer du frem, tager dukken og holder den op i luften. Viser, at du har fundet dukken. Mm. Og du siger ikke noget. Mm. Så er jeg sådan, det er jo nu, det er jo den her scene. Og der er jo 200 mennesker på set, og kæmpe kraner, 4 kraner, og kameraer over det hele, og så mange menneskers tid på spil. Og så sagde jeg, at jeg godt tænke mig at hyle. Han får det helt angstfuldt over. Nej, men det er fordi, det er på grund af tiden, jeg ved det godt. Nej, det er det ikke. Det er på grund af det, du fortæller. Er det rigtigt? Ja, ja. Og så sagde jeg bare, jeg har tænkt på noget i den her scene, som jeg har lyst til at prøve af. Ja. Jeg tror ikke engang, jeg sagde det til ham. Så sagde han, okay, gør det. Og så gjorde jeg det der, og folk blev sådan, så hylede jeg. Altså, alt hvad jeg kunne. Wow. Og folk var sådan, what the fuck, man? Og så kom han ud af sin trailer, så var han sådan, tak. Jeg kan godt lide det, men jeg elskede det ikke. Så lad os bare gå med det andet. Så var jeg sådan, okay. Og så var man ligesom, og så kom det ikke med? Så kom det jo med. Nå, og så kom han senere, og så sagde han, jeg har brugt det. Ah, og så blev du glad? Jeg blev faktisk mere glad for oplevelsen. Jeg var egentlig ligeglad med, om han brugte det eller ej. Men det var det der med, at det blev modtaget med respekt. Okay, ja, ja. Anerkendelse. Det var anerkendelse. Og det var sådan en kæmpe oplevelse af, at alle de andre ikke betød noget, men det var os to, der skulle prøve nogle ting af her. Sejt. Og der kan alle de andre jo godt fylde ret meget tit. Ja, ja. Og det tror jeg var vigtigt for mig. Jeg ved ikke, om jeg vil ture det igen. Men noget ret vigtigt faktisk, vil jeg sige om den her historie, det er, at jeg kan faktisk ikke lide at fortælle den, fordi jeg synes, det er klamt, at jeg skal have credit for, at det så er kommet med. Giver det mening? Ja, jeg forstår godt, hvad du mener, men stadigvæk, du ved, det er jo, nej, fordi jeg synes, at det er sådan en, nå, okay, så kom hun med det, eller sådan, og det er faktisk, det handler det slet ikke om for mig, og det er derfor, jeg ikke kan lide at fortælle det, fordi at det umiddelbart passer det bedre selv til historien, og det kunne være, når der var noget andet, der passede bedre til historien, men for mig var det en kæmpe leap foran alle de her mennesker at gøre det. Ja, det var et personligt sejr for dig. Ja, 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 helt vildt. Om det så blev kommet med eller ej. Eller og tage noget bitte, bitte småt herindefra med i sådan en stor setting. Så har jeg faktisk kun én ting tilbage, man. Men som er rigtig vigtigt, synes jeg, at slutte af på. Det er det her med casting. Mm.
Du ved jo godt, hvordan det, hvor nemt det er at komme til at føle, at hele ens liv afhænger om, casting går godt, du ved, sådan, du ved, især de tidlige momenter af ens karriere. Ikke? Men casting er også den bedste træning, er der mange, der siger. Hvordan balancerer du sådan den følelse i dag? Det her med, at afvisninger og alt det. Den eksisterer stadig. Altså, den eksisterer hele tiden. Ja. At man tror, man skal noget. Og det er jo det, en casting er. Man får et, og så tænker man, den her film vil kunne gøre alt muligt for mig. Mm. Jeg skal have den. Men det ved man jo ikke, om man skal. Man er nødt til at zoome ud, tror jeg. Jeg tror, castings er vildt gode, fordi det er en mulighed for at vise sit talent. Mm. Så man skal gå ind og have det sjovt og lege. Ikke? Men hvordan er det nu, hvor du er i din karriere, som går ret godt? Jeg og sådan noget, hvad? Nej. Nej, men mere sådan, du ved, altså er det sådan noget med, at så bliver man hentet ind, fordi du ved, folk kender en, hvad har en, eller tager man stadig til casting og pitcher sig selv ind, og altså jeg ved det ikke, jeg er jo blank på det. Du må ikke grine af mig, du gør mig jeg helt... Jeg griner ikke af dig, jeg griner af mig selv. Jeg griner af mig selv. Jeg ved det... Ikke, altså, castings er forfærdelige. Jeg vil prøve at undgå castings til hver en tid. Okay. Ja, castings er frygtelige, fordi man er rigtig dårlig. Man er jo rigtig dårlig. Man aner ikke, hvad de leder efter. Man aner ikke, hvem karakteren er. Men der er ikke mulighed. Du får en side. Der er slet ikke mulighed for at lave nok arbejde på. Okay. Så basically tror jeg, at castings bliver bedst, når man skal lære det ned. Mm-hmm. Og når man bare sådan, den her, tror jeg sgu meget sjovt at lave med en accent. Lad os prøve. Kunne der ikke være nye måder at lave ting på, sådan at man kunne sende ting ind, som var lavet med sådan noget håndholdt kamera, whatever, et eller andet? Det gør man meget, det hedder self-tapes. Okay, så fordi jeg synes, casting lyder meget gammeldags. Ja. Generelt i alle brancher er det jo altid rart at forny måden, man gør nogle ting på. Ja. Og der er bare nogle brancher, er det bare, det her det er bare altid sådan, men når man tænker over det, er det jo meget gammeldags. Ja. Hvorfor kan man ikke? Men når det alle har et kamera, det gør man, meget. Alle har, du, det ja, gør man okay. rigtig meget, så får man, får man nogle sider fra USA, og så skal man filme det og sende det afsted. Ja. Det værste i verden. Altså, var det ulækkert at gøre det, fordi man skal jo glo på det selv og sende det afsted og sige, om det er godt eller dårligt. Og normalt er det jo ikke ens arbejde. Nej. Normalt er mit arbejde jo bare at give et eller andet, så er der en anden en, der tager ansvaret for, om det er godt eller dårligt. Så det er faktisk det klammeste i verden, synes jeg. Jeg har virkelig lavet mange dårlige self-tapes også. Jeg tror bare, man må altid bare have det virkelig sjovt med det, og så ikke håbe på noget. Du har ikke fået jobbet, så man har aldrig haft jobbet. Ja, det er meget vigtigt at sige til sig selv. Ja, du har aldrig haft det. Det har aldrig været dit. Ja, jeg tror nu er der bare en mulighed for at skyde ud, og så er der faktisk en mulighed for, at der er nogen, der glor på det også. Jeg har faktisk stoppet med sådan noget. At lave. Mit råd, nej, men sådan noget med, at før der er en underskrift, før det er der, før det er virkeligt. Ja. Så kan jeg fejle eller sige, let's go, jeg har stoppet med alt, sådan der, fordi jeg har fundet ud af, det her, man bliver mest skuffet, det er jo, når man har forventninger. Ja. Altså sådan, det, og det der, hvor jeg skruer helt ned for det. Ja. Men til gengæld er det også svært for mig nogle gange at fejre det, eller hvad man siger, når man så får det, fordi man hele tiden har været sådan, nej. Men, bro, man fejrer rejsen. Forstår du? Sådan er man der, man. Prøv at høre, du skal have tusind tak for en... positiv, anderledes samtale hele vejen rundt. Det har været noget helt andet end alle mine andre interviews. Nå, okay. Også jeg har jo heller ikke haft en skuespiller på samme måde. Du ved, jo, vi har haft centrum og sådan noget, men det er sådan en, det er noget andet. Ja. Anden alder også. Du, der er noget modenhed. Ja, der er og længere rejse. Ja. Mange flere ting set, oplevet, hvilket gør, at man kan snakke om mange forskellige ting. Fedt også at sidde og snakke med en skuespiller, for nogle gange så kommer der nogle af dine skuespillere sidder frem, hvor du sådan overdriver uden at du selv tænker over det, men jeg tror ikke du overdriver, jeg tror bare du er sådan en person, men det er sådan at der kan man se at du er god til at en følelse kan lige komme lidt længere op. Ah. Du har gimmicks og ansigtsudtryk og du forskellige ting. Det kan jeg kalde mig gummifjæs. Ja, okay. Men det jeg egentlig bare vil sige, det var bare at det var rigtig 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 dejligt at have dig ind, og tak fordi du faktisk gad, fordi jeg har det sådan lidt, du ved. Jeg er altid taknemmelig for, at folk kommer ind, fordi man giver sin tid og giver sin historie. Og det er faktisk sygt svært at skaffe interviews
især når det er sådan lang format. Og jeg synes bare virkelig nu efterhånden, at vi har haft virkelig mange fede, eksklusive, store interviews i vores lille podcast. Og der vil jeg bare rose dig, men også rose hele holdet omkring det, og at vi kan have sådan nogle store fede samtaler med fede mennesker. Et godt format. Ja, ikke? Kan du lide det? Det skuffer aldrig, så vil man altid lave det. Dejligt. Og ingen overskrifter. Til alle lytterne derude, følg drømmene, og der vil altid være bum på vejen. Ja. Men det er, hvordan vi reagerer på nederlag, der definerer vores succes. Forstår du? Bang, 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 bang. Og til sidst, så har du taget et nummer med, som er det Nick lytter jeg rigtig meget til. Mulvey. Er det noget? Ja, måske. Det er Moment of Surrender, og det er sådan en rigtig filmnummer. Så vi snakker, som vi snakker om, det kommer lige der midt i filmen, Point of No Return, det var, så kommer det. It's my life. Har du hygget dig? Så meget. Ja? Mm. Dejligt. Har du? Rigtig meget. Det er godt. Forstår. Nej. Tak for det, Amanda. Tak. Tusind tak. Og vi spiller legendenummer, Moment of Surrender, number one film sang i verden. Let's go.